Du kan lige sætte ord på, hvad der er det bedste ved social. Sejde. Og så må man få det ud af det, som man nu kan få ud af det. Han står som værende et rigtig skår, så jeg forstår godt, det er toppen. Vi kan uddybe det så meget som at sige smagen af sejde, og så siger jeg ikke mere. Det er et eller andet. Ja, sat med noget grøde. Så bare så stolen over. Det var bare en single. På den anden side af der skal jeg ikke lige gøre det. Ja. Prøv sådan der. Det var bare en single. Det er fedt. Må da se hvad. Den hopper. I stangen. Det eneste, man kommer til at kunne høre på det, er bare... Jamen, der var lidt langt til stangen, ikke? Jo, det var fandme en god tur. Vi er også de eneste, der er rigtig at løbe, ikke? Ja. Det er dem i bedst form. Ja. Spolen er over, ikke? Den er bare stadig i et eller andet. Er det grøde? Den blev bare ved med at stikke. Ej, den skulle have været på lidt frem. Ja. Jeg føler ikke sådan, at den er så langt ude igen nu. Ja, det er helt spæt ud. Den er ude midt i, ikke? Jo. Ikke i nærheden af noget snak. Altså, det er for mange større grøde. Det er bare sjovt, den bliver ved sådan duk hele tiden. Men igen, forestil dig, at du har grøde på linen, der er her. Og så du har fisken heroppe. Så hver gang grøden glider ned ad linen, så får du den. Ja. Okay. Okay. Sådan der. Også fiskede det heroppe. Fedt. Ja. Hvad er under dem? Ja. Da I var deroppe, der tog I det på opkast. Hvad det kan lave der. Og slå sammen. Ja. Godt, boys! Det er fedt. Sådan. Er det en spejler? Er den god? En dyb skælder. Godt nok lang. Ja, den er orange. Den er også kommet hele vejen igennem. Jeg siger 15 med slynge. 5 rent. Ja, med slynge. Den er godt. Det er sgu lækkert. Kan vi lige få smilet? 15 rent med slynge. Fuck, hvor fedt, mand. Nej. 15 med slynge. Så vi sidder her til Nash Social og virkelig hygger os, og jeg snakker, og vi er nok så langt væk, som jeg næsten overhovedet kan komme, uden at det begynder at være halvfarligt. Så stikker stangen sgu af, og så sidder der sådan en rigtig fin, dejlig lang skælkar på her, som nok ikke kunne være en bedre start på den social her. Så må vi se, om der kommer flere. Jeg håber i hvert fald, og det kunne være rigtig fedt, hvis vi alle sammen kunne få en fisk og lege med. Den er taget på en single popper, som der egentlig bare var kastet ud efter et træ ude i søen her. Og
ja, selvom bait er rigtig godt i efteråret, så kan en enkelt, bare en single, nogle gange var det, der gør forskel. Jamen umiddelbart, da jeg planlagde den her social og gjorde mig nogle tanker omkring, hvordan skulle vi få fordelt pladserne ved søen, hvem skulle fiske sammen og sådan noget. Der var tanken, at de, som havde prøvet at fiske før, de siger, lad os lægge på en lang side, lad os have det sociale aspekt, og det endte ligesom med at være det, der var grundlaget for, at vi fiskede plads 1 til 4 her i Forest Lake. Jeg har glædet mig utrolig meget til den her social, også fordi at for mit vedkommende og Niks vedkommende, så er vi nye på holdet, og det er altid spændende, når man skal træde ind i en ny flok, som kender hinanden og som ved, hvem hinanden er, og så skal komme udefra og finde sin plads. Det kan være svært, og det kan være angstprovokerende, men altså, der har ikke engang været noget, man skal finde sin plads eller noget, fordi man har bare passet ind og bare følt sig velkommen fra start. Ligesom jeg havde lagt mig, så kommer der 2 bip, og det var det. Og det var så den her fantastisk flotte spejler på lige under de 15. Så må vi bare sige, at vi er i gang. Virkelig, virkelig fin fisk. Vær lidt hurtigere, hvis du skal nå at filme noget som helst. Ja, den er fin, man. Ja, den er virkelig pæn. Så er meget noget nakke, den her, hva'? Stille og roligt, stille og roligt, stille og roligt. Stille og roligt, bare vent. Ja, den er massiv, mand. Fuck, den er stor. Fuck, den er stor. En god fisk. Den kommer nu, Skaj. Den kommer nu. Den skal fucking i nettet. Ja, tak. Fuck, en fisk, mand. Fuck, en form. Ja, dulce. Ja, det er også en stokfagner. Fuck, den er sindssyg, den fisk der. Den er helt rund. Den er altså bred. Prøv lige at vende rundt på siden. Ja, den er stor. Det er sat med højden, ne? Det er en fed figur, det der. Det er sådan en helt Tesla-fælge. Ja. Vi stod lige til at skulle til at lægge stænger om, mand. Sejt, siger, at der er hjul, der kører. Så er sådan, jeg snakker du om, jeg kigger over på min stang her og bare se stangen, så den bare været ude af melderen og alt muligt over. Det var god. Det er fandme nice. Så kører det. Stærk, ven. Baitbunden var seriøst over den, da tækket kom. Altså, da jeg løfter stangen, og der går linen direkte ud til baitbunden, jeg tænker, det er fucking fordi, du sejler over min line med baitbunden, der ligger hen over grøden eller et eller andet.
skumring. Jakob får en 12-13 kilo skiller. Alle folk er gået i seng. Bliver kaldt tilbage til en godnatbajer, fordi Benjamin river en 15 kilos spejler. Og her til morgen står mig og Seide og lægger nye planer for hvad der skal ske. Vi har hørt en masse fisk her i løbet af natten. Specielt ude i Seide-zonen ude midt i. Og vi står lidt og snakker om, hvad vi skal gøre, og vi har baitboaten ude og finder nogle fisk over ved Seide. Og så scanner han lige det område, jeg overvejer at lægge en stang om på. Og i det han kommer over mit spot, så siger han, jeg kan sgu høre et hjul eller et eller andet. Og i det jeg kigger over, så kan jeg se, at min stang den er revet ud af buttgrippen. Og så er der den her basse på. 17,7 kilo. Får lidt den anden side også. Det er nok også min sidste tur for i år. Så hvis det her det er slutningen, så har det været en fantastisk sæson. Og et fantastisk år for Nash Danmark generelt. Der er sket mange fede ting for teamet, og jeg synes, vi har fået den helt rigtige sammensætning nu. Så nu skal vi bare bygge på, og det gør vi forhåbentlig med et par fisk mere, inden at vores social og året 2025 det slutter. Tak gutter. Jeg sætter mindre avn på, fordi det er blæst op, og jeg fisker ude på min max distance med mine 10-fodsstænger. Så for at kunne blive ved med at komme derud og ikke skal kaste for mange gange op, så går jeg ned i avnstørrelse fra en 20 til en 15 mm bundavn og en 15 til en 12 mm pop-up på Snowman. Og håber det hjælper. Det får vi at se om lidt. Og langt nede. Jeg hedder Michael Seide. Jeg kommer op fra det mørke Nordjylland og fisker karper i 20 plus år efterhånden. Så en hel del, 52 år gammel. Så jamen, vi sidder faktisk og hygger lidt socialt sammen alle sammen, der den bare går i one-tone. Så hurtigt på stangen og godt mærke, det er en god fest det her. Den slår godt med hovedet, og den vil bare dybt. Der er en del besøgende ved søen, så der stemmer så hurtigt en flok sammen. Og man er lidt presset, når der står mange og snakker til en, og man er dybt koncentreret for at fight den her fisk her. Langsomt kommer den derind igennem røden, og kan godt se, at den er god. De andre begynder at spørge ind til, hvad er din danske PR? Den er vi over, kan jeg roligt se allerede nu. Ikke? Så der var lidt shaky i legs og arms, da den glider ind over nettet, så mega fedt. Og mega fedt at dele det med så mange ligesindede og gode venner. Så det kan ikke være bedre.
hvor lyset forsvinder, så kom ham her forbi. Ny dansk PR. Spejler 24 på Scope Squids. Fisker som Snowman. Ny PR 24. Mads Social 2025. Bring it on. Det bedste ved den her efterårssocial, det er ret simpelt. Det er kammeratskabet, det sociale. Altså, det er det, der er omdrejningspunkt for de her sociale ture. Fiskene er bonus, og det er med til at skabe stemning, men helt klart det sociale. Altså, mit favoritmoment, vi sad lige i går under tarpen i regnvejr og drak kaffe Bailey og fik en øl, og Benjamin tager computeren frem, og vi ser nogle af klippene fra de workshops og den socialfilm, som forhåbentlig kommer ud på et tidspunkt her. Og Benjamin han viser det her klip, hvor at Michael han fanger sin første danske 20-plusser efter 25 år. Og jeg giver ham en high five, og han kommer op gennemblødt, og så er der sådan, altså det, ja, vent til at se det. Det er, man kan mærke det der med, at der bliver givet krammer på holdet, og glæden blandt alle, det er, ja, mig og Michael stod og snakkede om det i morges, og jeg var helt rørt der. Sådan, jeg kan virkelig mærke det. Det er sådan, hvis jeg skulle vise et klip om karpefiskeri for folk, der ikke forstår det. Altså ud over naturen og alle de oplevelser her. Men det der klip med kammeratskab, ubetinget af socioøkonomiske ting, eller status, eller whatever. Altså, vi er bare 7 gutter med forskellige baggrunde, som nyder karpefiskeriet. Og så at man kan opleve sådan nogle ting og være glad på hinandens vejen på den måde, det rører mig sgu lidt. Det er helt klart sammenholdet, vi har her på teamet. Og det er gentagende gange for mig, det er, at vi har et fantastisk sammenhold. Og der er plads til alle på hver deres skæve forsøg. Det er et fantastisk team at være en del af, og en stor fornøjelse at have nogen at dele en fantastisk hobby med. Og så betyder det sgu ikke så meget, at man ikke altid fanger noget, når man får lov til at være med til at dele de fede oplevelser og glæder, som andre har ved at få lov at fange noget. Det er lige så stor en del af at være en del af sådan et team og være karpefisker. Ja, det giver begge dele. Den ligger på kæmste dagen. Nå, hun har fået den. Nå, okay. Det går i hvert fald bare dybt. Altså, den laver mange hovedryst. Ja, det gjorde min også. Gjorde den det? Ja, det gjorde den. Klip. Første mistede fisk. Sker der, eller hvad? Nej, den spejler. Den er ikke så vild, hva'? Nej, så har vi noget slut. Den er alligevel godt bred over ryggen. Sådan med. Fedt. Super. Stærkt, mand. Fuck, hvor nice. Pynt med mave. Så har vi til vores special. Den er lidt mindre. Det er. Sådan. Smukkerne. Ah, det er sgu da også en fin fisk. Fisk, det der. Endnu en stokke.
min fisk nummer 2 fra Forest Lake. Lidt anderledes stamme end den sidste. Noget mørkere og med lidt flere skæl. Igen omkring de 17,3-17,4, så vidt jeg husker. Hvilket viser sig at være nogenlunde gennemsnitsstørrelse. I hvert fald, vi har fået 5 fisk med 4 over 15 kilo. Så det er ret godt gået. Fantastiske fisk. Fantastisk kondition. Utrolig smukke. Ikke et skæld forkert. Ikke nogen sjove munde eller noget som helst. Jomfruelige store fisk, som har en lys fremtid foran sig. Og som forhåbentlig kan gøre rigtig mange danske karpefiskere glade i årene fremover. Så tag et smut forbi Forest Lake og prøv at se, om du ikke kan nappe en af de her. Jeg får en fisk på sidste aften omkring midnat. Det var forløsning. Jeg har gået hele efteråret og haft noget ret svært fiskeri, så det der med inden jeg få en fisk, det var lækkert, og fighten var relativt udramatisk, men alligevel så endte man med at få lidt rysteknæ og sådan noget, fordi det er så længe siden, jeg egentlig har fået noget på land. Så en fantastisk forløsning. Lækker, flot spejler på 15-1, der huggede i går aftes, eller til midnat, på en 15 mm pop-up. Fiskede over en fodring med masse citrusboljes. Fantastisk. Sådan der. Yes. Ved vejs ende på efterårets social 2025. Vi slutter af med 2 fantastisk flotte fisk på 15-1 og 17-3 fra Forest Lake. Jeg har haft en fantastisk tid her i de smukkeste efterårsomgivelser. I det bedste selskab. Der er ikke meget mere at bede om. Det har været en rigtig fin sæson og et godt år. Så knæk og bræk for resten af efteråret til gutterne her. Og så håber vi at se jer ude ved de danske søer på et eller andet tidspunkt. Forest Lake! Fedt, gutter. Den var godt. Ja, fint. Klasse.